Reglen er, at den, der får en is, som har to vinder. Karsten, er det rigtigt? Yep. Og man har et slag, den der får en først, han giver ny søm. Han er ude. Det er jo hvem her. Hver mand har et slag på... Man har et slag på et andet søm, end ens egen. Hvornår er det, jeg har tæt rundt med? Hvornår har man reglerne helt rundt? Den tabte jeg over på det svagrunde. Der er der altid rundt. Vi skal lige sørge for at bygge op, ikke? Ja, det siger vi. Fordi det er sønt, Carsten tager hver gang, når vi har det andre. Ja, det skal han ikke. Det er jo, hvis man har været fræk, Carsten. Fræk vokser. Jeg tror, jeg tager det. Det er sidste gang. Jeg bliver mit bare hammer lige helt bunds. Løb af en omgang, tror jeg. Man er nødt til at rotte sig sammen, hvis man skal have en til at tage. Det er skummer. Jeg har sådan en elektrik rør, og så snakker man lige til jorden. Godt. Hvem starter? Det gør jeg starter hernede. Hvem er den næste? Det er Geo. Er den for høj? Nej, det er min. Geo, du skal have noget drink, ellers er du ikke med. Er der flere, der ikke har noget drik? Jamen, der er vi lige ved at fylde op heroppe i baren. Det er faktisk simpelthen bare ned med den første, sådan inde bag. Ja, den grå der, ikke? Ja. Men er der flere, der mangler? Skal den også vende sådan der, så kan jeg nu. Du har det til at stå lige over. Sådan. Og så bare fuld skraldemasse. Nej, det er tæt på. Kør det bare så. Det er brudt her. Ja, selvfølgelig. Sådan er det her. Så er vi kørende igen. Så er det skum. Han lige står to minutter. Åh, det der møgsøm der. To år. Det er en sejt ansvar for at få sømmen. Nej, ja, så. Nej, så er jeg bare lige nede. Jeg tror bare, du tager fra den der. Kan jeg finde et eller andet politik? Ja, det er sikkert, Carsten. Du har et eller andet. Bare lige skrue lige der. Eller en skrue. Ja, eller også bare... Bare en kigel der, Carsten. Vi har en kigel der. Jeg går bare sådan her godt hernede. Kan du ikke bare lige holde den hernede, mens jeg slår? Sådan. Kan du ikke bare lige holde den her, mens jeg slår? Det skal du ikke gøre, det der, John. Det gør jeg heller ikke. Jeg havde, da jeg var spejler, der var der en, der gjorde det, og så han ikke syr på afstand. Han bankede sådan søm lige. Gjorde han det? Så ham der, for kendt han, var klar. Det er ham, der spiller volleyball. Åh, der kommer kigelejen der lige. Han er fin dolt. Fin dolt. Gammel fyn, ja. Kom lige det, siger vi ikke, hvad det var. Er du klar, baby? En for alle. Er du klar? Er vi alle sammen klar? Hvor nu? Mange så kun. Nej, jeg har kun. Du skulle have mange glas. Har du, Carsten? Jeg har herovre. Er der nogen, der mangler? To. Så er jeg to. Hælder resten lige her. Resten? Du kunne lade os leve i det, vel? De ser da gode endnu. Ja. Vi kan godt lige tåle en gang søm, så... Jeg vil tåle den her. Ej, vi får lige lidt flere i, gør vi ikke? Jo, hvor har du den her pose inde? Nej, vi kommer aldrig i gang med det her søm. Det var nu bare søm. Nej! For helvede, en lortes far. Har du bare tømt en masse nu, så? Det er det, man gør. Det er lige før, jeg gør. Jamen, vi skal ikke slå på de lejede, jo. Jamen, man må heller ikke slå med venstre hånd. Hvorfor? Hvorfor må jeg ikke slå med min egen? Nej, det er ikke som vist. Det er bare okay. Regler. Carsten han har kun et slag i hele spillet på en anden. Ja. Det er okay. Ja. Og så den der kommer sidst i taber, og den der kommer nummer 2 i nu, vinder. Nej, der var det frit slag. Ja, men Carsten han tabte sidste gang. Det tager Carsten simpelthen igen. Carsten han tabte, så vi laver det med reglerne. Nej! Hvorfor? Det gælder det om at have sit eget først ned. Nej, men den der kommer ind, så nummer 2 vinder jo. Kort ned som muligt. Han ja, David, du kan godt fortsætte. Skal du lige K her? Lad dig distrahere. K der. Bare i gang, David. Lige øje. Hvad der er? Er den gårdere end de andre? Ja, den er meget længere nede end de andre, den der. Hvad er det? K. Jøde. Ej, det er fandme. Den er også højde. Det er den. Ej, det er helt heldigt til den, så kan den bare. Så kører jeg bare den over. Du skal slås i noget. Kom så. Hvem er det sidste der? Hvorfor er den brød? Ja. Lav! Åh! Nå, tak. Bare en bræk. Husk
skulle stå på din egen restetid. Jeg har brugt de slag, David, på andre søm. Jeg må kun stå én gang på det. Så det er jo... Nej! Nummer to! Nummer to! Nummer to, ja. Vinder. Og den, der kommer sidst i, taber. Ej, du har slået to gange. Nu springer du over. Jeg havde ikke givet mandet. Det er der, jeg tager. Mindst et kvarter, så er det søvn i. Øj! Jeg skal lige spørge sikkert, inden jeg prøver at vende på den længe. Øj! Imponeret, så. Kan du ikke bare slå tilbage igen? Hvad ser det ikke ordentligt fast? Jeg vil jo gerne have til at se bedre fast. Jeg synes, det er rart, at det er fast. Han taber. Det var så ikke det skyld, han gjorde fra. Han kom sidst. Nej! Der kommer godt nok helt lang tid, før jeg får det til at få ordet. Ja! For den giver jo! Det er opgivet snyd, at stå med venstre ham. Ja, det kan de. Jeg tror, at folk ikke skal have fisk. Så tør de ikke at ramme. Man vil gerne rette den op, jo. Det var kold i dag, John. Det var bare kold, er du. Hvad er vores stor? Nej, det var ikke. Oj. Det var en ordentlig. Mads, han kom helt rundt nu. Det er farligt, det der er ude i nu. Vi går, han skal se til søm nu. Ja, shopboard-support, der vælger det her. Kan du gøre ud til Kasper? Nej, det kan du ikke. Jo, jeg kan ikke. Jeg er langt ud fra mig. Jeg kan ikke gøre det, du ruller op, ikke? Jeg er meget langt ud. Oj! Vigtigt! Jeg har plads på det, ikke? Det er et ordentligt. Nu går jeg heller ord, vi går derud. Det er dumt. Karsten, det er et andet hold. Karsten, jeg ved ikke, hvad der er, du skriver. Det er hele huset, jeg bygger på bordet. Det var et sikkert valg, det. Ja, det skulle man sige. Skælger, det er noget easy. Så er det en gammel hammer. Ej, nu er det. Okay. Nu er det. Jeg skal holde den der. Skal jeg lige holde den? Du har ramt tre gange. Det passer da meget godt, at kartoflen er færdig, når vi er færdige. Ja. Det bliver kun værre. Kast op. Jeg vil så sige, at der er meget langt hoved for Nom Blanc. Det var dårligt kastet, det der. Det var, hvordan kaster man lige sådan en? Skal jeg vise dig? Og den, der kommer sidst i, har jo tabt det hele. Nej, hvor er det? Jeg har jo vidst det ikke. Det er sjovt, det er også sgu da. Jeg vil så ikke gå ind i det. Nej, jeg har efter dig. Det er sandt. John, han laver tøs med at holde ind. Nej, nej, nej. Nej, hvorfor? Det er din mig. Okay. Hvad fanden er der? Er du ikke ved at bygge op derhjemme eller noget? Hold da kæft. Han er bare skarp i dag. Nu skal bruge den, så. Nu skal bruge den. Nej, det er ost. Du skal fange vin i. Det er ost. Det er alt for tidligt. Nej, fordi... altså bliver han bare nummer to. Hvad her sidste gang, det måtte vi jo blive. Nej, men du kan jo slå dig selv ind til nummer 1, jo. Det er jo fint nok. Så skal du blive søgt. Det gør han jo bare ikke, så. Det gør han. Er du klar nu? Ja. Ej. Oj. Hvem er det? Hvem er det? Nummer to. Vinder. Men nummer 1 starter basis. Så du er faktisk lige ved at skide lidt skoven lige nu. Ja, der hopper vi slet ikke i. Der var det. Så er det også dårligt på nummer 1, hvis vi skal tage søm. Det er faktisk også skyet nok. Du har ikke haft din søm. Du har ikke haft din søm. Så er det rundt et stykke. Det er min vilje, det der. Det må man gerne. Det er håndværker. Nu må man tage op. Ja, man må godt lige, hvad man har lyst til. Næste gang, så skal vi ikke have sådan nogle lange søvn. Nej, det er ikke søvn, vi kan bruge dem her. Ah, det skal jo også. Det er oktoberfest i Randers. Der skulle vi også have... Er den lige nu? Skal der være det bedste? Til at folk må begynde at samle sig op, hvordan vi kender os. Øj! Thomas.
Hvad gør du nu, Mads? Det er vigtigt nu. Banker du bare den der videre i? Det gør han. Hvor satan, Mads. Der er kun én kommentar. Skarp i dag, Mads. Det er ikke helt vildt. Er det helt vildt? Han har ramt alle gange. Ja, det er ikke sikkert. Lige pludselig, så går det galt. Jeg tror, jeg kommer jeg hen med bare, jeg tror bare, jeg skal holde stilen, hvis jeg bliver nummer 2. Det er meget sjovt. Det er også det, der minder. Oh. Jeg synes, du sagde, der var røden derhenne. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det er helt galt. Det er et lort spot. Kasper, tag lige hold på mig. Det er et lort spot, jeg har fået. Nej, selv at tage en i en knast. Det er da lort, det der. Jeg får aldrig den der i. Nej. Det ryger stadigvæk. Så. Nu skal du til at tænke dig om, Mads. Mads er der, Mads. Mads, han kører bare ned. Måske er det spændende at slå så hårdt på. Altså, nej, prøv lige at høre. Det var jo også en regel, hvis hun må ramme hinanden. Skal vi ikke lige ramme op på tablet? Skål. Skål. Har du noget skål? Det lukker lidt af dis. Nej, det går lige. Jamen, John, den sidder jo i en knat. Prøv at se der. Jeg rammer aldrig den her igennem. Det er ikke engang løgn. Jeg har ramt den to gange nu, og der er ikke sket noget. Har du selv valgt den? Nej, det er du sgu da gør for mig. Magnus, du har sgu da selv stillet dig med det søm. Knold. Uh, her er der. Magnus! Du prøver i hvert fald lige lov at bakke det der. Kom og kæve lige på hovedet. Jeg skal lige se, hvad er du vil have. Du vil have sådan der? Ja. Ja. Magnus er myggen uden. Magnus er myggen om det. Der var ikke noget der. Det er rustet over, hvad jeg har været. Sådan. Så ligger Geo sgu på en anden plads nu. Ja, og det er jo det, man skal. Ja, så kan du ikke være med mere. Overfylder. Overfylder. Og det var afværk. Så. Øj! Er vi allerede i gang med fad nummer 2? Ja, det er rykker. Rykker. Vi er John med os da. Ja, så med dig, John. Hvad skal I problemer, John? Hvad er det, John? Hvad er det, John? Hvad er det, John? Det er da helt vildt. Øj, det er rykker. Nej, jeg går og tager hans. Så, nu bruger chefen sgu på kort. Ej! Du viser dig. Bruger han sit drone-kort til at lave ind. Det er typisk, om vi er i EU, så. Jeg har også givet derhenne, det er okay. Der er tre, der lige nu. Det er chokflot, du. Nu får du sådan en her, hvor den bare lige vender en gang. Ja, det er det, jeg vil. Ja. Nå, det er jo meget bedre. Det er meget bedre. Chokflot. Kom så. Hvor skal du, Ralf? Jeg vil så tage Mads' næste gang. Ja. Ja. Og der kom der lidt i, gjorde han ikke? Jo, det er ikke ovnen. Jeg har fældet til. Han har startet godt. Det kunne være frist at tage de. Langt bedre. Har du stadig vist her? Jeg tror, jeg er igennem. Prøv lige se, John, han er fuldstændig godt i dag. Jeg tror, jeg er igennem. Du får den sæt med. Du er ikke bedre. Du er godt til at tænke. Du har hånden ned i. Og nu er jeg større og heldigvis sidst. Ja, det er klart. Jeg kan afslutte. Det gør du. Ui! Hvad skete der med nu der? Nej! Nej, skidt det der! Nej, John! Udmærket! Nå, for sæt. Er det Mads? Er det Joker? Er det Mads? Ui! Vigtigt det der! Nu skal vi vist dig først! Nej! Det gør du på, Joker! Så skal vi bare have den der ramme. Hvad er den der ramme? Godt, Mads! Nej, du er tæt på! Nej! Vi skal jo bare banke den i. Hvad tager du, Mads? Du går bare. Et gyldent punkt. Ja, nu skal du selvfølgelig tænke dig om, fordi du vinder ved blive nummer 2. Ja. Det er derfor, den her er lige nu. Nej, jeg har måske skal bare lade være. Jo, så er det ude. Ja, ja. Det kunne det være. Så går jagten jo ind. Vi snart et af det i, så går jagten jo ind. Det er nemlig det. Ja. Men det kommer i nu. Ja, det gør det. Så tabte Mads. Jeg tabte ikke, jeg vandt bare. Nej. Jo, du tabte nu, Mads. Du tabte sådan den største taber, faktisk. Ej, han er mindst taber. Den der tager til sidst, skal blive øget. Ja, det er okay. Den byer om, det er rigtigt. Det tror jeg, der var jo på. Ej, det er så sjovt. Det kunne da godt være, at John lige nu... Jo, det er nu, du skal have. Han rykker lige om lidt. John har langt bag. Vi har set det før. Nej, det er skidt, Carsten. Vi så sidst, at han krokkede, ikke?
Hvordan fanden kan man ramme så meget? Der er ikke noget problem. Jamen, det er ikke det, der er stille og roligt. Det er det. Række venstre. Kort tilbage, tror jeg. Sådan. Sådan, John. Så er det nu. Har du drukken, John, eller hvad? Det er alle de der fisk. Så ligger han sig i spidsen. Det gør han så kan godt gå i, men det er svært. Du ligger pres på. Har du brugt din, Magnus? Det kunne jeg sige, at du rykker den første gang, næste gang der, så. Pis. Geo, han ligger så lige i stedet. Nej, det skal du ikke gøre, Carsten. Så vinder han. Så vandt Geo. Det var dumt. Så vandt Geo. Du vandt. Vi har lige aftalt. Helvede, mand. Men Geo, skal du vaske vinduer i sommerhusen i morgen eller hvad? Der skal ske et eller andet. Ej, det er skidt. Nå, du skal låne badebukser, er det rigtigt? Nej, ellers havde Kenneth vundet. Det går sgu da. Ja, det gør med. Det kan man med. Ja, det gør også. Hvor er der skal fanges til nu? Det er en rygfordre. Det er meget vildt, man kan ramme så meget. Det er meget godt. Du tager dig sammen nu! Du har rykket hjem på det sidste. Det er helt så ringe, det er. Det er helt pinligt. Det er du faktisk. Prøv at herovre, du. Det er ikke specielt godt, det der. Det er det, jeg har ikke helt mæssigt, hvad det er. Det er svært, det er svært. Det kan jeg ikke vinde noget. Du lægger først på til den næste opgave. Det må man faktisk. Men det gør vi. Det er utroligt. Vi tror lige, vi skal se, hvor lang Johns søm det faktisk er her, hvor vi er ved at være færdige. Der er Johns søm faktisk næsten i fuld længde endnu. Ja. Hvor den der, den mangler. Søren. Ja, bank den i. Hvad er du tid til her, Magnus? På stegen? Nej, det er Søren. Skal jeg bare gøre det? Og den stegen skal på med sammen, ja. Det tænker du gå ind og lave. Her er det John, ja, det var en god idé. Væk var den. Kom så. Du kan gå ind og sætte. Rammestolen. Sådan. Ja, jeg så bare lige. Jeg brugte min rammestol, der var lige hjulpet noget lidt. Jeg tror, vi lige nu. Ja. Åh, vældig. Karsten mangler. Jamen han har vundet, har han ikke? Den mangler ikke. Nej, han har ikke. Nej, jeg mangler ikke.